Om et øjeblik præsenterer DR2 Christoffer Guldbrandsens meget omtalte dokumentar om Danmarks deltagelse i krigen i Afghanistan. Og lige bagefter følger vi op på emnet med debatten. Nu slår DR2 dørene op til chefredaktørernes klub. Hver lørdag aften skal de møde fire chefredaktører, der fortæller, hvorfor ugens begivenheder er blevet ugens begivenheder. Er det bedre at være først, end det er at være bedst? Nej, derfor prøver vi også at være begge dele. Du kommer ikke til at træffe en større beslutning, når du er regering eller statsminister, end at sende dit lands soldater i krig. Jo hurtigere vi kommer ud af det, så kan vi i det mindste begynde at reparere på den her fejltagelse. Chefredaktørernes klub. Lørdag 22.50 på DR2. Der kostbarste besidt auf diese Welt aber ist das eigene Volk. DR2 sender den klassiske engelske dokumentarserie om 2. verdenskrig. Where one burns books, there one eventually burns people. Kom tæt på de menneskelige skæbner og hør de militære lederes enestående beretninger. En verden i krig. Mandag til fredag 19.05 på DR2. Se andet afsnit af komikerne Jakob Nossel og Simon Jules Reife.